Først tegner vi et stort kvadrat med sidelængden a plus b. Derefter laves 4 kopier af denne trekant og anbringes i hvert hjørne af kvadratet, som angivet på figuren. I midten bliver herved dannet en lille firkant, hvor alle siderne har længden c og dermed lige lange. Arealet af hver af de 4 trekanter er en halv gange højde gange grundlinje, og derved 0,5 gange a gange b. Da det store kvadrats areal er lige med sum af de 4 trekanters areal og det lille kvadrats areal, så fås denne sætning. Så for at finde arealet skal det beregnes sådan. 4 gange en halv gange a gange b, da vi ser 4 trekanter, plus arealet af det lille kvadrat, c i anden, som så bliver til a i anden plus b i anden plus 2ab, som herved går ud med hinanden på begge sider, og til sidst får vi a i anden plus b i anden er lige med c i anden.